jeg har lovet at lave den video her, gutter. Så det gør vi lige. Risemanden, han er jo en, han er jo en mordmaskine jo. Men hvem er Grisemanden? Grisemanden, han er en lækker mis, men han er altså ikke min kop te. Han er ikke rigtig min, jeg støder ikke rigtig, når jeg ser ham. Han pisser mig faktisk af. Han er faktisk, jeg synes han er lidt usmagelig, jeg synes han er lidt klam. På den måde, med den måde han ophører sig på, specielt under VM. Hvor han laver den der take the L dance. Jeg tror også, han laver den i VM-finalen, når han scorer på straffe. Han er sådan, han er meget blære, han er meget sikker, han er meget, ja. Han er meget glad for sig selv, og jeg synes, han er lidt usmagelig. Men, jeg synes ikke, de har nogen steder hjemme. Altså, han kan da fejre mål, han behøver ikke at provokere modstanderen, han scorer. Forstår du, hvad jeg mener? Han scorer modstanderen. Det er fint nok, man er glad for, at man scorer. Men man behøver også ikke stå og danse som en idiot. Vel, det behøver man altså ikke. Det synes jeg er lort. Men, vi kan ikke ligesom, vi kan ikke komme udenom, hvem han er. Han, lad os se, ungdomskarriere, okay, det er noget fransk, det der, det ligner også noget fransk. Og så skifter han til Sociedad, og så connectede han der i Sociedad. 5 år i Sociedad, 46 mål, 180, det er jo ikke vanvittigt, men det er okay. Og så skifter han så op til noget større, Atletico Madrid, hvor han scorer 94 mål i 180 kampe. Det er meget sjovt, at han spiller præcis lige så mange kampe for Sociedad, som for Atletico Madrid. Men han er en klassisk Atletico-angriber. De har jo haft, nu gør vi de store skærninger, de har jo haft nogle gode angriber i Atletico, ja. Torres, Aguero, Griezmann, Falcao. Det er altså 4 giganter, som de har haft. De rene til, og har også haft Diego Costa, som han er lidt anden type, vil sige. Falcao, Aguero, Griezmann, Torres, altså. De er kendt for at connecte de store angriber i Atletico. Problemet altså var i Atletico, at det ikke er den største klub. Selvfølgelig er de gode, de kan være de vinder mesterskab i år, men folk vil hellere til Barca, de vil hellere til Juve, de vil hellere til Liverpool. Og hvorfor vil de gerne det? Det skal jeg fortælle dig. Fordi de tjener fine penge i Atletico, men de tjener flere penge næsten alle andre steder. Tjener flere penge i Barca, flere penge i Real, flere penge i United, flere penge i Chelsea, flere penge i Liverpool, flere penge i fucking Kina, flere penge i City, og det er derfor, at det til gode ikke kan tiltrække de helt store gider, fordi de har ikke penge nok. Det er derfor, også han vil gerne væk fra det til gode. Du kan se, at han spiller en Atletico 5 år også, scorer et mål i vandkamp, lidt mere end mål i vandkamp, det er jo perfekt jo. Det er ikke Ronaldo og Messi snit, men det er standard god angriber snit, ikke? Skifter væk, fordi han simpelthen kan få dobbelt eller trippel løn. Nej. Han blev den 4. dyreste fodboldspiller nogensinde. Ja, det er jeg kan godt lide, når folk. Hvis Griezmann han havde skiftet fra Sociedad til Atletico, så havde han spillet 10 år i Atletico, 12-15 år i Atletico. Det synes jeg er fedt. Jeg kan rigtig godt lide de der Gerard, Maldini, Scholes, så videre, som har spillet hele karrieren i en klub. Messi. Jeg synes, det er så fedt med de der Zanetti og så videre. Med de der gutter, der spiller hele karrieren i en klub. Det synes jeg er rigtig, rigtig fedt. Og vi har en Donnarumma i Milan, som har spillet mere hele karrieren. Men Milan er ikke den, der har flest penge, så nu kan være, han skifter væk. Jeg synes, det er rigtig ærgerligt. Jeg synes, det er så fedt, at de spiller i én klub. Okay. Og for Frankrig, han scorer okay, 35 mål i 89 kampe. Det er jo heller ikke dårligt. Det var ikke Ronaldo snit, men det var godt jo. Han starter inden hver gang Frankrig spiller. Og han fungerer bedst. Og han har en angriber på toppen, en Giroud, Diego Costa, som han ligger bagved, og så kan han ligge lige bag angriberen. Han skal ikke være frontangriber, ligger han lige bag angriberen.
samler bolden op, kører ind i den hyggeløb, laver en lille pasning, og sparker den ind med sin gode venstre ben. Det er der, Griezmann er bedst. Han er bedst, når han er sammen med en anden tung angriber. Giroud kan jo ikke løbe, jo Costa, han er også små og tung, ikke? Det er der, at Griezmann er bedst, når han kan spille sammen med en tacklemand, så kan de lave en larmbold op på en Giroud eller en Costa, så kan han lægge den tilbage, og Griezmann banker den ind. Det er der, Griezmann er bedst, lige bag angriberen som center forward. Der er han bedst, ikke? Men, skifter til Barca. Og hvis du skifter til Barca, så skal du huske på, at Barca, de spiller en helt anden slags bold end alle andre klubber i verden. Det man kommer til at spørge, det er City, fordi de har Guardiola som træner, ikke? Så hvis du skifter til Barca, jamen, så skal du vide, at de spiller bold på en anden måde. De spiller, altså, Barca spiller jo tiki-taka-bold, selvfølgelig noget andet. Det er selvfølgelig anderledes, når de ikke har Iniesta og Xavi osv. Det er noget lidt andet, ikke? Men så ryger Griezmann ud på kanten, så ligger Messi på midten, eller så ligger Braithwaite på toppen, eller så ligger Griezmann på toppen. Og husk nu, Griezmannen skal ikke ligge på toppen. Griezmannen skal ligge lige bag ved angriberen. Så lige meget hvor de putter Griezmann i Barca, så passer han ikke ind. Han fungerer ikke på højre kanten, han fungerer ikke på venstre kanten, han fungerer heller ikke som angriberen. Så lige meget hvor de spiller ham, prøv lige at overveje, hvor fucked up det er at betale 120 millioner euro for en mand, som ikke passer ind i systemet. Han passer ikke som venstre kant, angriber, højre kant. Han passer sådan set ikke, fordi at du spiller ham ikke i center forward position, fordi at du bliver nødt til at tage hensyn til verdens bedste fodboldspiller, Messi, som skal have en fuld stændig fri rolle, og Messi vil ligge på toppen, højre kanten, center forward. Du skal tage hensyn til verdens bedste fodboldspiller nogensinde, Messi Nissen. Hvem skal du tage hensyn til? Og så kan Griezmann ikke spille, ligesom på det franske land, hvor han ligger lige bag Giroud, eller i Atletico, hvor han lå lige bag Diego Costa. Det kommer han ikke til at gøre her, fordi at du skal tage slut. Messi er vigtigere end Griezmann. Messi, han er 1000 gange vigtigere end Griezmann, og Messi, han er boss. Så desværre. Så vi håber, at Griezmannen, han skifter væk fra Barca, og så skifter han vel til en Juve, en Chelsea, en tilbage til det, til Comadrid, en eller anden klub, hvor han kan ligge lige bag angriberen. Og sparke den ind. Det er det, han har brug for. Og så kommer han til at score rigtig, rigtig mange mål, og så bliver han guld værd. Men der, hvor han er i Barca, hvor han er på kanten, frontangriber, på højre kanten, altså, du kan se, de starter jo med fucking Braithwaite, tit over Griezmann, nu Griezmann går lidt mere ind i varmen. De har en Dembélé på toppen, og altså, Griezmann, han er lort i Barca, han er lort, fordi han passer igen. Det er selvfølgelig fristende at kigge på det, så kunne du fuck de gode, lad os købe konkurrenternes giga-angriber. Det har været super fejl at købe Barca, de har også haft andre fejl at købe. Nu går Dembélé lidt bedre, så det ser godt ud. Så har de, Coutinho var en gigantgud i Liverpool, kom til Barca, kan slet ikke spille. Hvis du skifter til Barca, så skal du være klar på at indordne dig i et system, som er anderledes end alle de andre klubber. Det er den stil, de har i Barca, det bliver der nok aldrig nogensinde lavet på. De har altid spillet på deres helt egen særlige måde, og det har både deres positive ting og deres negative ting. Så ja, Griezmann, et kæmpe fejlkøb på Barca, det er direkte ulækkert at se med Barca. Det er forfærdeligt at se på, han kruber rundt. Ja, nu scorer han godt nok en lækker langskudsmål osv. Selvfølgelig scorer han også, hvor nogle bundhold osv. Barca, Men Barca er ude af Champions League her. For første gang, at nogensinde, eller første gang, at 10 år, hvad man sagde, at de kommer kvaffende ind i Barca. Og det kan da også godt ligge noget skylden over på fejlkøbet på Griezmannen. For hvis de har haft en anden mis på toppen, lad os sige, de har haft Aguero, som bliver rykket til Barca, men hvis de har haft Aguero på top, med Messi lige bagved, den bliver lige ude på kanten, for eksempel, altså, så har Barca været graffen endnu. Nej, Griezmannen, han er fejlkastet for sindssygt Barca. Det er jo det at se, for han er fandme god. Det er spændende at følge Griezmannen til EM. Hvordan Frank kommer til at klare det? Frank kommer selvfølgelig ind som favorit. MP på toppen,
Griezmann bagved, eller Giroud på toppen, Griezmann bagved, og Mbappé på kanten. Det bliver farligt. Det skal vi snakke meget mere om. EM, glæder jeg til EM på kanalen. Hvad synes du om Griezmann? Synes du også, at han skal skifte fra Barca? Hvor synes du, at Griezmann skal skifte hen? Fordi at vi regner stærkt med, at han bliver solgt i sommer her. Hvis han ikke bliver solgt i sommer, fordi at Coman vil gerne have Memphis Depay ind, og Memphis Depay og Griezmann, de kan altså ikke spille på samme tid. Det går altså ikke, vel? Hvor tror du, at Griezmann skifter hen? Tror du, han bliver Barca? Hvad tror du? Skriv på det synes, bror mig, så ses vi. Jeg tror, jeg laver en video, en til video i dag, hvor vi snakker om prediction på Champions League. Det skal vi jo lige Chelsea, Porto og Bayern PSG. Det skal vi lige snakke om, ikke? Vi ses, Rutters. Hej.